Cykelholdet Team Easy On er på vej tilbage mod toppen af dansk cykelsport efter en hård opstart for holdet. Men nu er holdet klar til at tage et skridt nærmere mod kvalifikationsturneringen Tour de Danmark. Sidst vi mødte cykelholdet, var den nyudklækkede sportsdirektør Bobby Olsen og hans bestyrelsesmakker Pim de Kaysergraaf ikke helt enige med den tidligere sportsdirektør Henning Primdahl om, hvad der skulle trænes op til turen. Henning fik dog sin vilje, og holdet tog ud og trænede en bakkeetappe, dog uden succes. Holdets ene rytter, Bobby Olsen, endte med at køre ind i en hæk på grund af hjernefrys, og fik delvist ødelagt sin cykel. I dag får holdet besøg af løbsdirektør Mogens Andersen fra Dansk Cykelunion, som skal afprøve rytternes færdigheder, og om de overhovedet kommer med til Tour de Danmark. Desværre er Bobby og Pim knap så friske den dag. Se med i dagens afsnit. Timisjon now is back. So I invited Bobby to a wild rave techno party at my friend's house to learn Bobby how to use the drugs when we had to do cycling again. Det er sådan, at mig og Pim bliver direktør for Timisjon nu, og oven på den store grin, så spurgte jeg, om vi ikke skulle have pølsehånd, fordi Pim synes, at det skulle fejres. Tænkte jeg, så må jeg have pølsehånd, men han sagde, at han havde en meget bedre idé. Og så har jeg ikke huske, hvad der skete bagefter. Oh, Bobby, der var some crazy shit in there. Pim, jeg kan ikke mærke den bedre, at der er det ekstra vildt. Oh, Bobby, don't worry. It will be all okay tomorrow. How, do we have anything important tomorrow? Hvor har vi mødet med Morten Barbersen? Oh, we have to cycle. Oh, no. Men vi skal jo testes i morgen. Oh, no. I have a solution for that when we get home with Bobby. Oh. Back in Holland in my mother's sugar shop, we had clients who was on a lot of drugs. So we used the vacuumer to pull all the drugs out through the ashes. It's a very smart and effective way to get all the drugs out. Come on, Bobby. Bobby, get your boxers down. Me and Bobby, we got out to the bathroom, and in the start, Bobby seemed very skeptic of my message. But I'm a full-time drug addict. I know what I'm talking about. Ah, for helvede, så er Henning Pinde, der er tændt tilbage. Hold da kæft. Hallo? Drenge? Hvor sand? Er I herinde? What? Hvad? Sig mig ikke. Hallo, Henning. Sig mig ikke engang, hvad satan er det, I laver? We're trying to get the drugs out of Bobby. Ej, nu skal du satan i mig holde op, du. Er du fuldstændig hoppet? Sluk den støvsuger, for helvede, altså. Vi skal satan i mig gøre klar til løbet, altså. Morten Tandersen kommer satan i mig lige om lidt. Okay, vi kan satan i mig have det her. 30 sekunder, så er det satan i mig en uge, okay? Altså, for helvede, nu skal du satan i mig holde op. De er jo katte, de har satan i mig været til sådan noget arabefest hele natten, eller hvad fanden sådan noget hedder, altså. Og så er de fuldstændig så væk, som noget kan være. På lige og nøjagtigt den dag, hvor det ikke måske, altså. Hold da kæft, mand. Vi skal jo sandelig forsvare på, om vi skal med til Tour de Danmark, altså. Men de har sandelig med at være fuldstændig ligeglade. Kødhoved. Okay, drenge. Sandelig. Det går sandelig ikke af de fester aften før, vi skal ud og køre et virkelig løb. Det er sandelig, altså. Det er jo en løbsdirektør. Vi skal jo sandelig med til Tour de Danmark, ikke? Så det er du og sandelig ikke af de fester, vel? Hvor er det vores funny, Henning? Men det skider jeg sandelig med på, Pim. Nu skal vi sandelig med gøre os klar, fordi Mogens Andersen, han kan sandelig med være lige på trapperne. Så, Bobby,
Du stikker ud og gør din cykel klar, og Pim, du gør Bobby klar. Kom on, Bobby. Jamen, det her er jo lidt noget lort, men på grund af Pims smarte trick, skal jeg sagtens vise om morgenen, at jeg kan jorda den danske bjerg. Jamen altså, det er sandelig uheldigt det her. Der opstår nogle problemer, når undertegnet ikke styrer trøjlerne længere. Men så er det jo sandelig bare sådan, altså det kan vi jo ikke lave om på, at de må vise deres værd. Altså de har lavet en G i den, og så skal de vise, at de er sandelig med at kære det, der er sket. Og så kører vi den der Tour de Danmark Classic hus. Det skal sandelig nok blive godt. Bobby, you need this one to drive very fast! Sådan, jeg skal jo ikke sige stoffer, jeg skal rigtig hurtigt, jo. Okay, Bobby. Og nu vi couldn't make it, if Bobby didn't take the drugs, so I put them in his water, so he got them anyways. Så for helvede. Der var en sager der, hva'? Hvor der er en sager der? Ej, nej. Hold da kæft. Skal jeg sidde og leve, hva'? Ja, jeg stod ikke ved at skide perkerskere ind i Københavnen. Jeg skulle da have det i ovnen. Du kan se, hvor godt du sidder, ikke? Ej, ja. Sådan skal jeg sige med, hva'? Nå, ja, men du kan sige med godt glæde dig. Det kan godt være, du bliver lidt lang i ansigt over min... Rytter, især nemlig top 20, eller hvad? Håber jeg da. Sidste gang var jeg jo helt ude i hegnet på narko. Jeg håber fandme ikke, det er tilbage den her gang. Nej, men nej. Det er det slet ikke. Det kan jeg sige nemlig godt til. Vi tager ikke doping, eller ikke mere i hvert fald. Jeg kan da håbe på os an. Okay, drenge. Nu skal jeg sætte nemlig ud og gøre jer klar. Er I med? Er I det? Jeg var med den klar. Ja, det sagde nemlig godt, Bobby. Yes. What do you want to do? Ja, vi skal være klar for helvede. Mogens Andersen står derude og venter, ikke? Hos Mogens. Mogens Andersen. Glistrup? Nej, ikke Glistrup for helvede. Han er død. Det er Mogens Andersen. Why is he here? Ja, men, vi skal imponere ham. Vi skal jo med til Tour de Danmark, ikke? Vi skal cykle, så han bliver imponeret, ikke? Så fisk ud og være klar med. Oh, well, you do that. Ja, okay. More than a machine on the page. Pain and orange. It's a fireful combination. Healing the plant on the face. Fuck, click it. Der var det spejlet femte græs og krak det flukke. Og på norsen og nogle linjer af kammerne var den atene. Hun sagde, om sådan en idé, hun vil kæmpe. På den kammer, der er atene i vand. Come on. This one's for Bobby. Bobby, I have one thing for you. Hello, Bobby, I have your water for you. Here, Bobby. Oh, pop him. It's nice and cold. Yes, Bobby, now you're ready to drive. Good luck, Bobby! Yes, der har vi sat en inden for syne. Er der det? Så skal vi sat en inden lave spag for løg. Nu skal jeg sat en inden se, Henning Grindal, når jeg er mest genial. Ja. Nu får vi at sat en. Fint. Der sker det, at jeg får sat en min god plan. Ud af det blå, og det er det, her Grindal kan, det er at få de gode planer. Det er lige der. Og det er sagen med, at jeg tager mit stopur, og så skifter jeg batterierne ud af den, og så sætter jeg nogle andre sløve batterier i. Og det er det, der gør, at den tæller sekunderne langsommere. Og så gør det simpelthen det, at Bobby har den massive fordel, at han ifølge det sløve stopur bruger færre sekunder, end der rent faktisk er grund. Og det er sagen med en fantastisk plan, hvis du spørger mig, og hvis jeg skulle blande mig lidt. Hvor er det godt, Henning? Ej, Pim for helvede. Du skal ikke det der med. Vi skal sætte nemlig ikke opdage, at vi har brugt doping, vel? Kom ud, videre. Jeg vil have sat nemlig spændende det her, hva'? Se, ja. Hvor var han til mig krudt i røven? Krudt i røven? Hold da kæft, han har sat nemlig meget krudt i røven, hva'? Det skal jeg vel. Han har vel ikke taget doping, vel? Doping? Nej. Han har sat nemlig bare været tvivl. Nå, det er godt for ham. Jeg er fucked. Jeg kan ud af simpelthen så hurtigt op ad bjergene. Skal vise Henning, at jeg er den bedste rytter. Oksen fra Hammel. I'm American made, but I like Chevrolet. My mama taught me... Hvor er fladet frem? Ja, det sagde nemlig godt. Good yes. Work! Ja. Nå, men jamen Bobby, du skal cykle rundt om søen her på 5 minutter. Og det er sådan lige 4 kilometer, så det
1 km minutter, hvis du havde fulgt med ind med matematiktemaerne, ikke? 4 minutter? Det er jo meget realistisk, ikke? Så klar? Det sagde jeg godt. God, Bobby! Så siger vi 3, 2, 1. Værsgo! God, Bobby! Så sagde jeg gang. Op på pedaleren for helvede. Du kan hoppe op. Yes! Skide godt! Stay for helvede. Det er right foot, det er right foot. Ja, yeah, come on, Bobby. Det er right foot. Yes, go! Sådan! Jeg sagde det godt! Go, Bobby! Kør! Ja. I hope the conga blast. Så for helvede, Bobby, det sagde jeg godt. I hope the conga blast. Kom så, Bobby, for helvede. For helvede. Kom så, Bobby! Come on, Bobby! Go, Bobby! I don't know why Henning is shouting at the same time as me. I was about to tell him something. What is Henning doing? Jamen for helvede, Bim. Hvad fanden er du gang i, altså? Han skal jo sandelig ikke afsløre, altså. Vi står jo sandelig med foran en direktør, som skal holde øje med os. Altså, han skal jo sandelig ikke opdage, at vi har droppet ind i blodet, vel? Altså, vi snakker sandelig ikke om, at jeg har gået det rigtigt. Men det er rytterne, vi taler om. De kører på cyklen, og de skal sandelig ikke blive afsløret, at de har droppet ind i blodet, ikke? For helvede, Bim, altså. Så for helvede. Det bliver spændende at se, når Bobby kommer tilbage. Åh, oh, hvad helvede er det nu det? Ah, for helvede. Bobby ringer til mig 2 sekunder. Jeg går lige væk. Må vi tage noget? Ja, hallo, det er Henning. Henning. Ja, hej Bobby. Hvad fanden er der sket? Jeg er faret vild. Er du faret vild? Nej, for helvede, Bobby. Hvor helvede er du henne? Jeg er inde og rode en skov. Det er sket det, at jeg måtte styre på min cykel. Er du styrt? Nej, ikke igen for helvede, Bobby. Du er ikke kødhovedet af. Men hvad? Er cyklen kommet af til, eller hvad? Nej. Den holder fint. Den er bare til mekaniker. Nej, okay, men det var sagde med godt sammen. Du skal bare køre rundt om søen, altså. Det kan sagde ikke være så svært, Bobby. Din fede ko. Fra Kolding. Ja, tag nu sammen, Bobby. Skynd dig lidt. Tiden er knap. Ingen. Ikke? Ja, skynd dig for helvede. Jamen, der opstår lidt problemer, mens jeg er julet. Det er ikke kun vejen sådan helt rundt om søen. Det er lidt mere farvild. Men efter sådan cirka kvarter eller sådan noget, så fandt jeg vej, og så kunne jeg godt komme rundt om søen. Og men ja, vi skal jo sagtens klare til Tour de Danmark. Det vil sige, ja. Come on, Bobby! Kom for helvede! Come on, Bobby! Ja! Det er sat nu med os! Bobby, det er først! Kom on, Bobby! Forbi her! Ja! Yes! Sådan, Bobby! Hvor var det sagde, at du kom i mål, hva? Hvad skammel duk. Jeg sagde, at jeg ramte tæt på, at jeg ikke kom ned på noget andet. Jeg var tæt på. Nu må vi lige høre, hvad sagde tiden? Den siger 3 minutter og 59 sekunder. Hold da kæft! Det sagde, at du kom i mål i tid. Jamen, så må det da sagde, at være godkendt, hva? Jamen, det er det. Jeg skal jo op som deltager på Snor Danmark rundt. Og hvad for noget? På Snor Danmark rundt. Er det hedder? Det er det, jeg hedder. Åh, for helvede. Jeg har købt lortet fra herovre. Og gå for en toilet. Jeg går med pæn. Do you want to smoke?